Nicolaj Gade. En, ja, måske ikke et tæt kamp på papiret og resultatet, men det var lidt tæt indtil sidst mod Herning. Et par ord på kampen. Ja, men vi formår faktisk at gøre det lidt spændende igen her i tredje. De får målet og de tre hjem der, og så laver vi igen nogle dumme udvisninger og har faktisk mange chancer til at sætte dem til 3-2. Så stikker vi så lidt af fra dem til sidst, og gør den sikkert hjem. Så gør en fin lille kamp her, inden det er rigtig sjovt i weekenden. De to første perioder, det så lidt kontrolleret fra jeres side, set udefra. Er det rigtigt set, eller er det den samme fornemmelse, eller var det noget, jeg snakkede om? Ja, mod Herlev, så der skal vi gerne have meget puk-besiddelse, og dem, der skal jagte pukken og leve lidt på nogle kontra. Så jeg synes, vi havde fin kontrol i to første perioder, og var foran 3-0, så det var fint. Ja, du siger fin kontrol, og så de første 10 minutter af tredje periode, der ser det ud som om, jeg ikke siger, der går gummiben i det, men I bliver i hvert fald sat under voldsom pres. Hvad går der gennem hovedet der? Hvad sker der? De får det første mål, og så får de lidt tro på, at de kan vinde igen. Så får de så nogle powerplay også, så jeg synes, vi formår at holde dem på ydersiden og gøre det simpelt. Så scorer vi til 3-0 til sidst, og det er jo fint. I forhold til sidst på kampen her, hvor det er gået lidt mindre godt, så I vinder selvfølgelig i dag, og det er lidt mere kontrolleret, og I holder dem på ydersiden. Var det forskellen i forhold til de sidste to kampe, eller hvordan ser du det? Det har været de sidste to kampe, der har vi bare ikke været der 100%. Vi har ikke spillet 60 minutter. Når man ikke spiller hockey i 60 minutter, så ofte så taber man. Det er det, der er sket. Så nu skal vi tage til Herning på fredag og spille 110% og arbejde hårdt alle 60 minutter, så er jeg sikker på, at der også kommer en kamp om lørdagen. Jamen, det håber vi på at se frem til. Tak skal du have. Tak.